skal vi snakke om at strikke ribstrik. Det kan strikkes på flere forskellige måder. Men det er egentlig, at man strikker ret og vrang, ret og vrang og ret og vrang. Her der er det 3 masker ret og 3 masker vrang efter hinanden. Og når man vender det om, så er det vrang oven på ret og ret oven på vrang. Og det er lavet for at gøre det sådan, at lave en ribkant, så man har en manchet i et ærme eller noget. Og det her det er 2, og det her det er 1 ret og 1 vrang. Man kan se, at den her den er meget, meget fleksibel, og den krymper så meget sammen. Og med 2, der er det lidt mindre, og 3, der er det endnu mindre. Så hvis man strikker noget småt, så kan det være en fordel at bruge 1 ret og 1 vrang. Men hvis det er stort, så kan 3 ret og 3 vrang være en fordel. Jeg vil lige vise, hvordan man laver det. Jeg har strikket et lille stykke her, hvor det er 2 ret, 2 vrang, 2 ret, 2 vrang, 2 ret og 2 vrang. Og det er sådan her, det ser ud fra forsiden, og sådan her, det ser ud på bagsiden. Så det er 2 ret masker, man strikker. Og efter de 2, så strikker man 2 vrang. Og her, der slutter man så med 2 vrang. Man slutter med 2 vrang, og man vender det om. Så skal man starte med 2 ret på bagsiden også. Og så de 2 her, de er jo vrang på den anden side, så de er ret herover. Dem her, det var ret på den anden side, så det er vrang på den her side. Og på den måde, der får man så noget ribstrik. Og det er sådan meget fleksibelt. Det kan trækkes rimelig langt. Og det er også det, der er planen. Og det falder på plads igen, når man har strikket det.